Kære Danmark, så er det her. Vores sidste brev. Bare rolig, det er ikke en regning. Og selvom det kan føles som en afslutning, er det heller ikke et farvelbrev. Det er et nyt kapitel. Gennem tiden har vi sendt breve med oplevelser, beskeder, håb, ønsker og kærlighed. Men sandheden er, at vi danskere ikke sender breve, som vi plejede. Det betyder ikke, at vi er blevet mindre omsorgsfulde eller kærlige over for hinanden. Vi viser det bare på nye måder. Forandring er ikke altid lige let. Især ikke efter 400 år. Men vi ved, at det er en forudsætning for at skabe fornyelse og glæde. Så lad os byde forandringen velkommen. Der er en stor chance for, at den giver os netop det, vi søger. Bare i ny indpakning. Deze heb jij uit